Hej, mit navn er Jan Lasota, og jeg er ejer af Klinik Lasota, som ligger i Fredericia. Vi har mere end 22 års erfaring i behandling af bækkenproblematikker. Når man har ondt i sit bækken eller har problemer i sit bækken, så vil man kunne få rigtig mange forskellige symptomer. Jeg vil næsten sige, at der findes lige så mange symptomer, som der stort set findes patienter. Og grunden til det, det er fordi, at bækken det er et rigtig komplekst område. Hvis man kigger på sit, eller ser på sådan et bækken her, så er det jo i og for sig der, hvor vores ryg den starter. Det vil sige, at man kunne tale om, at bækkenet er fundamentet for vores ryg. Så hvis bækkenet ikke står helt rigtigt, så vil vores fundament være skævt, og dermed vil man kunne få rigtig mange problemer op igennem sin ryg. Det vil både kunne være ledproblemer, det vil være ledbåndsproblemer og muskulære problemer. Og hvis ledene de ikke sidder helt rigtigt, så vil de også kunne påvirke vores nervesystem. Og de nerver, der kommer fra i lænden, de løber mange gange, i hvert fald de fleste af dem, løber ned i benene, og der vil man også kunne få problemer af nervemæssig karakter ned i benene. Bækkenet er også der, hvor vores ben ligesom starter eller slutter i form af hoften. Og det vil sige, at hvis bækkenet ikke står rigtigt, vil benene funktionelt have en forskel i, hvordan de egentlig har af længde. Vi kalder det en funktionel benlængdeforskel. Det betyder, at der i og for sig ikke er noget galt med benenes længde, men sådan rent funktionsmæssigt er de ikke lige lange. Og det giver en masse problemer. Det kan give ledproblemer i fødderne, det kan give problemer i knæene, det kan give problemer i hoften. Så rigtig mange kan også have problemer i ledene i deres underekstremiteter. Det ben, der er for langt, vil man omvendt kunne have rigtig mange problemer, sådan af muskulære karakterer eller senekarakterer, fordi der kommer mere træk på. Så der kan man altså få problemer i sine muskelgrupper, i sine sener. Det kan fx være et akillessene-problem, et knæproblem, ledkapslen eller en masse muskulære problemer, som man ikke rigtig kan hit hovedet eller hale i. I og for sig. Oppe i bækkenet ligger der jo selvfølgelig også nogle vigtige muskler, som er med til at stabilisere selve bækkenet. En af dem, det er f.eks. en muskel her, piriformis. Og hver gang der er noget med et bækken, så vil piriformis på en eller anden måde altid lave en spænding eller reagere på den asymmetri, som bækkenet har. Hvis piriformis er spændt, den lille pæreformede muskel, der ligger hernede, hvis piriformis er spændt, så vil den kunne trykke, eller vil trykke, på et hav af nerver. En af dem er måske den mest kendte, den der hedder nervus ischiaticus, eller også kendt som ischiasnerven. Og ischiasnerven giver jo selvfølgelig sådan en masse snorende problemer, og en dyb smerte ned igennem benet osv. osv. Så der vil man også kunne forklare, hvorfor man kan få de her ischiasymptomer ned igennem benene. Der er også andre nerver, som bliver påvirket. For eksempel nerver, der går ind igennem bækkenbunden og ind i underlivet. Og det vil give problemer i underlivet, det vil sige, at man kan få problemer både, når man skal lade vandet, eller når man har afføring, eller hvis man dyrker sex, at man simpelthen altid har ondt i sit underliv, fordi der simpelthen er tryk på nerverne. Så nerverne er simpelthen mere sensible, end de egentlig burde være. Hvorfor har man så mange forskellige symptomer, som der næsten er patienter? Det har noget at gøre med, hvordan bækkenet egentlig er bygget op. Et bækken er lidt specielt i forhold til andre steder, fordi et bækkenet det står lodret vendende med vægt på. Og det betyder, at det har tendens til at kunne skride det her bækken. Og det kan skride stort set i alle retninger. Så man kunne næsten forestille sig, hvis man satte en blyant på et bord og slap den, så kan den falde ja, 360 grader rundt. Så et bækken kan altså også vippe i alle mulige forskellige retninger, og dermed de forskellige symptomer, alt efter hvordan det her bækken står stille. Man skal også huske på, at vi er jo forskellige som patienter. Der kan være nogen, der er meget trænede, de kan være altså meget låste. Der er nogen, der kan være meget hypermobile, så de kan være meget løse. Der er forskel på, om man er mand eller kvinde i bækkenet. Der er forskel på, om en kvinde har fået børn eller ej. Om fødslen og graviditeten gik godt eller ej, osv. osv. Så alle de her problemer op, eller hvad skal man sige, op imod hinanden, kan altså give rigtig mange forskellige symptomer. Det, der er aller vigtigst, hvis man har noget med sit bækken, det er at få den rigtige diagnose. Og det er her, jeg vil sige, at de fleste af de sådan
fare lidt blindt. Det er nemlig, at der er ikke så mange, der efter min mening er i stand til at diagnosticere et bækken rigtigt. Og det er fordi, det er ikke det område, som flest har fokus på. Man har fokus på ryg, man har fokus på hofte og knæ osv., men selve bækkenet er også et område, som skal kunne bevæge sig. Mange terapeuter vil sige, at det kan ikke bevæge sig ret meget, og det vil jeg sådan set give dem ret i, men det man skal huske på, at selv lidt har en stor effekt. Jeg plejer at sige til mine patienter, at selv det mindste tandhjul i et lille ur, det skal kunne bevæge sig, for ellers kan uret ikke gå. Så alt i bækkenet skal altså kunne bevæge sig frit i alle retninger. Hvis det ikke kan det, har man en dysfunktion. Hvad gør du nu? Det du kan gøre, det er at kontakte os på klinikken, uanset hvor i landet du bor, og så kan vi vejlede dig til en behandler, som kan finde ud af at rette dit bækken. Jeg vil sige, at efter min overbevisning vil jeg skyde på, at mere end 75% af dem, som har kroniske smerter i bækkenet, de kan afhjælpes på meget få behandlinger. Vi taler om 6, 7, måske 8 behandlinger, vil de kunne afhjælpes rigtig meget. De sidste 25% vil jeg også tro på, at kan hjælpes i stor stil. Det kan godt være, at de ikke får det 100%, men så hvis de så får det 50% bedre, vil det jo selvfølgelig også være bedre end det udgangspunkt, som man allerede har. Så du skal have fat i en behandler. Det kan være en osteopat med speciale i bækkenet. Der findes mange forskellige osteopater, og heller ikke alle osteopater har fokus på bækkenet. Så en osteopat er ikke alene en garanti for, at de kan fikse et bækken. Der findes også nogen, der hedder pelvisterapeuter. De har en 2-årig uddannelse i kun at fokusere på problemstillinger i bækkenet. Der er også nogle kiropraktorer, som går meget op i fejlfunktioner i bækkenet. Der er også nogle, der hedder manuelle fysioterapeuter. Og der er nogle kolumnaterapeuter, altså nogen, der behandler ryg, som er specialiseret i at kunne finde problemstillingerne i bækkenet. Det er det, det drejer sig om, at finde diagnosen. Så hvis du er faret lidt blind, så skriv til os, så skal vi vejlede dig til, hvor den nærmeste, efter vores overbevisning, vi behandler, der kan finde ud af at hjælpe dig med at få korrigeret dit bækken, så læser du kan få det bedre i din hverdag, på dit arbejde og sammen med din familie osv. Så held og lykke med det. Hej.